Hormonregulering hos kvinder med fokus på menstruationscyklus uden befrugtning. Hos kvinder varierer æggestokkenes hormonproduktionscyklus. Denne cyklus varer i gennemsnit 28 dage og deles op i 4 faser. Første fase er menstruationen, hvis varighed typisk er 3-6 dage. Starten på menstruationsblødningen markerer første dagen i en ny cyklus. Det hele starter i hjernen, hvor hypotalamus udskiller neurohormonet gonadotropin-releasing hormone, der stimulerer dannelsen af luteiniserende hormoner samt follikelstimulerende hormoner. Dette sker i hypofysen. FSH og LH sendes via blodet ned til æggestokkene. Her vil FSH stimulere folliklens vækst, således at den vokser ind til ægløsning. Når folliklen vokser, vil LH stimulere produktionen af østrogen i folliklets celler. Den øgede mængde af østrogen hæmmer udskillelsen af FSH og LH. Her sker altså en negativ feedback. Den faldende koncentration af FSH sikrer, at der ikke dannes nye follikler. Denne fase kaldes follikelfasen og varer ca. 8-11 dage. Herefter sker en positiv feedback. Når koncentrationen af østrogen er meget høj, vil dette nemlig påvirke hypotalamus til at udskille GnRH, hvilket vil medføre en meget kraftig udskillelse af LH. Den nu meget høje koncentration af LH vil få folliklen til at briste, og ægløsning vil finde sted. Ægget vil fortsætte sin vandring ud i æggelederen og videre ned i livmoderen. Befrugtes ægget ikke, vil det gå til grunde og udskilles i menstruationen. Ovulationen sker typisk på 14. dagen. Den nu tomme follikel bliver derefter til corpus luteum, også kaldet det gule legeme. Dette vil producere østrogen og progesteron. Befrugtes ægget ikke, vil det gule legeme gå til grunde i løbet af de 14 næste dage og stoppe produktionen af østrogen og progesteron. Disse fald vil medføre, at livmoderslimhinden udstødes i form af menstruationsblødningen, der består af blod, sekret og slim. Da der ikke længere vil være den store produktion af østrogen, som hæmmer FSH, vil koncentrationen af FSH stige, og et nyt follikel vil udvikles. Hermed starten på en ny cyklus. Den sidste fase i cyklussen kaldes lutealfasen. Den varer cirka de sidste 14 dage.